To, der skal vinde, kommer man også tre, der ikke lige skal vinde i aften. Men så vil jeg håbe, at I husker på mine ord lidt fra tidligere i aften, om alle dem, der heller ikke vandt Karrierekanonen, men i den grad vandt i livet. Mø, Tobias Rahim, Benjamin Hav, Jung, Barbara Moleko og alle de andre, som også nåede hertil, men ikke fik trofæet. Tro mig, venner, uanset om I går herfra med en af dem her i aften, nej, så er jeres fremtid meget, meget lys. Marianne, vil du ikke have lov at udråbe den første vinder af Karrierekanonen? Da aftens første vinder gik på scenen her i aften, skete der noget helt specielt. Det er ligesom jeg gjorde, da vi hørte sangen i juryen første gang, blandt de 1300 andre, der blev sendt ind. Det er ikke noget, man lige glemmer. Vi tror og håber, at aftens første vinder kommer til at give den samme oplevelse til resten af Danmark. Hver gang det her talent træder ind på en scene, eller bliver sat på til en fest. Eller bare i iPads'ene i toget, når man sidder og har brug for at drømme sig et helt andet sted hen. For det har vi alle sammen brug for. Og det univers, vi allerhelst vil rejse til, tilhører den første vinder af Karrierekanonen 2023. Den første vinder er kommet til os med toget på tværs af Danmark. Darlin! Sådan der. Den første artist på scenen i aften. Altså også den første vinder. Det her. Salen virker ikke overrasket. Alle rejser sig op nu og klapper i takt. Som vi altså også gjorde under koncerten her. Og Darlin, hun optrådte. Som sagt, at den første artist, der var på scenen i aften, hun gjorde det også forrygende godt og havde fantastisk band med. Hun ønskede sig kun blomster, så vi håber, at der er nogen blomster her også til vinduet. Ja. Fordi at champagne, hvor hun sådan set ligeglad med, jeg kan se, der er champagne på scenen. Ej, det er en glad Darlin, der står op på scenen lige nu. Ej, og her der er Dilly Stone, som overrækker hende den fine, hvad hedder det, vandrepokal. Som, er det en vandrepokal egentlig, Robert Havsted, producent og redaktør, eller får de lov til at beholde den? Nej, den er bare til dem. Den er bare til dem, okay, ja. Darlin, altså den ene af de to vindere, der er, nu er blevet kåret i finalen af Karrierekanonen 2023. Nu har hun lige noget at sige. Jeg vil gerne... Det er Vestjylland, det der! Jeg vil gerne sige tusind tak til alle jer. Til min bedste ven, David, som jeg har lavet den her sang sammen med. Ej, vil I ikke give David en hånd? Giv David en hånd! David, jeg elsker dig! Jeg ved ikke... Ah! David er på scenen til en krammer. Ej, det er hyggeligt. En krammer mere fra David. Tak til Vino og Daniel, mine managers. Tak til verdens fedeste band. Til min storebror Andreas for at have min ryg, og til hele min familie. Og til Marianne, og til P3, og til Baneakademiet. Tak. Tusind tak. Jamen, med tillykke her skal det også lyde fra iskiosken. Det her, det var bare en af de to vindere, som skal kores i aften. Og jeg tror, om meget kort tid, så vil Marianne og Pelle Peter lige fortælle os, hvorfor det er, at den næste vinder er blevet valgt. Men nu, venner. Nu er vi nået til et helt forfærdeligt tidspunkt. Men også et ret fedt tidspunkt. Vi er nået til tidspunktet, hvor vi skal udråbe den sidste vinder af Karrierekanonen 2023. Og juryen udtaler. Nogle gange oplever man et talent så lysende, så stærkt, at det brænder sig fast i både øjne, ører og lige derinde i hjertet. Man kan høre i musikken, at her er der at gøre med et rigtigt menneske. Et med fejl og mangler. Ligesom os selv,
Men til gengæld også med en styrke, der gør, at de kan træde ind på de største scener, som for eksempel et fyldt koncerthus foran det mest sindssyge publikum nogensinde. Og så kan de give alt på noget, der gør, at vi bliver vendt fuldstændig bagover. Det samme sker, når vi sætter aftenens sidste vinders musik på, og vi dog ønsker for resten af det her land, at de kan få den samme oplevelse. Den sidste vinder er kanonen 2023. Den sidste vinder af karrierekanonen 2023 er Chris! Sådan der. Kæmpe tillykke til de to vinder af karrierekanonen 2023, Darlin og Chris.